Det, der er sket, er, at de pro-russiske demonstranter de blev i morges smidt ud af parlamentsbygningen af politiet, og politiet brugte den forklaring, at der var en bombetrussel i huset, og derfor var de nødt til at forlade det, og de blev altså temmelig fortørnet over at skulle forlade parlamentet. Grunden til, at de overhovedet er der, det er, at Kiev har indsat en oligark som deres guvernør, og de mener, at han er fuldstændig illegitim, ligesom de mener, at regeringen i Kiev er illegitim, og derfor var det, at politiet ligesom smed dem ud af bygningen, ikke noget, de ville finde sig i, som vi kan se i indslaget her. Allerede tidligt på dagen står det klart, hvad de vil gøre. Мы намерены после митинга, который состоится в 16:00, вернуть здание нашей народной власти. Paul Gubarev er folkets mand. Ham de vil have til at være guvernør i stedet for den oligark, Kiev har udnævnt. For folk her i Øst-Ukraine er dommen over Kiev-demonstranterne klar. Все напитки. Поэтому там люди, когда их показывали по телевизору, у них глаза, вы понимаете, вот те, которые в наркотической зависимости, видно, что они неадекватны. И мы должны вот этим, которые в масках, ставить памятники? Нет, мы за Беркут, которые были беззащитные, стояли своим кордоном, прикрывали всех. Og de står i kø for at fortælle os, hvor dårlige medierne er til at fortælle deres historie. We love Russia, we love Putin and we ask help us. I antal er de måske ikke overvældende, men det går alligevel stærkt, at de beslutter at handle på løfterne. Jeg har ellers lige stået og sagt, at de ikke ville bryde ind, men nu møver de så alligevel på. Politiet giver fortabt, og snart går den russiske trikolore til værs. Kort tid efter starter en moddemonstration tæt ved. Og den starter egentlig roligt. Ukraine, råber de demonstranterne herinde. Det er dem, der støtter regeringen i Kiev. Og på den anden side af den her ret massive politimur, der står dem op fra den anden plads. Dem, der er mere pro-russiske, som råber Rusland. På begge sider er der skilte, hvor der står, vi er for fred. Men freden bliver kort, og efter en time bliver demonstrationen afbrudt. Pro-russerne angriber, og flere massestavsmål starter. Der er adskillige sårede, og politiet bliver nødt til at køre busser ind og evakuere pro-ukrainerne.